Træning kan helt sikkert være dårligt for en, hvis man overkompenserer og overtræner. Både fysisk, men også psykisk. Fysisk kan selvfølgelig være, hvis man træner for meget, man begynder at nedbryde sine muskler, og man på den måde begynder at tære og kan faktisk få skade af det. Det psykiske kan selvfølgelig være, at man på den måde stiller for høje krav til sig selv, og på den måde ikke opnår de ønsker og de kriterier, man sidder for sig selv. Jeg ved ikke, om det er usundt at sammenligne sig med folk på nettet, men jeg tror selvfølgelig, man skal passe på med det, så man ikke får stillet nogle kropsidealer, der måske er urealistiske og uopnåelige. Jeg synes selvfølgelig, det er rigtig fint, uanset om man spiller fodbold eller styrketræner, man ser nogen på nettet og tænker, at man gerne vil være som dem, eller blive som dem, og så kan man træne derhen imod. Hvis man ikke har nogen idealer eller nogen drømme, ønsker, så har man også svært ved at opnå de ting med ens træning, som man ønsker. Men selvfølgelig skal man også være realistisk med, hvis man ser en eller anden totalt buff eller jacked person, så tænker sådan vil man gerne se ud. Og hvis man så ikke når det, så se det som en nederlag. Men jeg tror, det er fint at have nogle idealer eller nogle, kan man sige, nogle foregangspersoner, man kigger efter, men man skal også være realistiske. Kosten er rigtig vigtig, og jeg tror folk, de negligerer det eller glemmer, hvor stor betydning det har. Uanset om man gerne vil være større, eller man gerne vil tabe sig, eller man gerne vil performe i en eller anden del, så har det bare stor betydning, at på den måde får den til at spille og fylde mere, end hvad man lige tror. Som udgangspunkt kan man sige, træning det er måske et par timer om dagen. Man skal selvfølgelig passe den, men kosten det er fra man står op til man går i seng igen, den skal passes og gøres, så det har en stor betydning. Både og, det kommer selvfølgelig an på, hvilken sportsgren man laver, og hvor stor mængde det er. For rigtig mange, så kan, hvis man har en primært sportsgren, som f.eks. fodbold, håndbold eller basketball, hvad det kan være, så kan styrketræning være rigtig god, både for at styrke muskulaturen, det kan også være med til at skadesrisikoen bliver mindre, eller hvis man skal genoptræne, så kan det være en god supplement ved siden af. Den skal selvfølgelig ikke komme til at fylde for meget, men på den måde sikre os, at restitution og fokus det bliver fjernet, men det kan sagtens være noget, der kan supplere og være en del af, kan man sige, sin primære træningsdel. Nu tænker I er unge mennesker, så det kan I nok bedre svare på end mig, men jeg tænker helt sikkert, at der er nogle unge, der vil føle sig presset, fordi de ser, kan man sige igen, de her idealer omkring nogen, der ser ud på bestemte måder, og tænker, at man skal se sådan ud for, at man passer ind. Det kan også være, fordi man starter med at træne og ikke synes, at der kommer resultater hurtigt nok, og så på den måde føler, at man bliver nødt til at tage noget. Så jeg tror helt sikkert, at det er noget, der betyder noget. Det er nok mere yngre, der skal svare på den del, men det er nok noget, der fylder rigtig meget for unge. Nu har jeg selvfølgelig ikke noget med steroider at gøre på den måde læge eller ekspert inden for det, så det er sådan lige de ting, jeg ved noget om, det har konsekvenser. Og det er selvfølgelig, at det kan påvirke ens hormonbalance. Det kan skabe ubalance i kroppen. Det kan have større indvirkning på hjertekar og andre bivirkninger i kroppen, så det har stor påvirkning. Jeg tror også, at mange ved, at de konsekvenser er måske ikke her nu, men det er måske i fremtiden, hvor de har nogle negative effekter på det. Det kan jo påvirke på mange forskellige måder. Den fysiske del, det er jo igen, som jeg sagde før, det her med, at det godt kunne gå ind, og at man på den måde kommer til at overkompensere ved at overtræne, så man på den måde igen faktisk ikke får resultater, men tværtimod måske begynder at nedbryde muskulatur, performance-delen, og også sætter en større risiko på at få en skade, fordi at kroppen ikke kan nå at restituere godt nok. Så det kan være den negative konsekvens med de fysiske parametre. De rent psykiske kan man sige, parametre, det er jo noget med, at man på den måde også får stillet nogle meget urealistiske krav til, hvad man skal nå, og hvis man så ikke når de her, så vil man se det som et nederlag. I stedet for, hvis man for eksempel siger, at man skal træne 3 gange i ugen, og så træner 3 eller 4 gange, så vil det være positivt. I stedet for, hvis man siger, at man skal træne 5 eller 6 gange, og kun træner 4 gange, så vil det være en negativ konsekvens. Det vil sådan rent psykisk også spille ind i den måde, folk de føler eller mærker det pres, der bliver sat på de psykiske dele i kroppen.